faktisk og vaskes hver dag. Aha. Jeg skal altså skynde mig op til fru Henrik. Ja, det kan ikke tage mig af. De må vente, til jeg er færdig. Svær og umuligt. Jeg skal skynde mig. Hej, hej. Hej. Sæbe skal der til. Og knofisk. Og ikke disse nymodens selvvaskende vaskemidler, der æder tøjet op. Hvad i alverden er det, de laver? Jeg skal bare redde fru Henriksens flæskesteg. Søren Kierkegaard har engang sagt til Einstein, det er en evig krig at bevare freden i ægteskabet. Her kommer de og får jer med chokolade og ordner alle mine elektriske kontakter. Det er pænt af den. Yes. Sæt dig bare nære i jer. Er der ikke nogen løse forbindelser her i huset? Vi præmierer de 10 bedste besvarelser af spørgsmålet, hvordan skal et vaskemiddel være? Og hvad så? Ja, så vinder vi en scooter, hvis du altså kender noget til vaskemidler. Åh, må jeg være fri. Ja. Er du klar til at modtage målmanden og højre half fra KB's Oldboys hold? Stop! Det kan bringe uheld og gå under en stige. Det blæser jeg på. Jeg er ikke overtroisk. Undskyld. Du, jeg går lige ud og ser til maden. Du, Buller! Jeg tror, vi skal spise ude i dag. Det går vel nok godt, hva'? Stop! Ganske, vi kan være!